Hvad så YouTube, og velkommen til denne video. I dag sidder jeg og spiller lidt Only Headshot sammen med Lasse igen. Og det er Lasse, der kommer til at vinde. Så meget at sige. Fordi at jeg pisser ring til Deagle og Headshot bare, så ja. Yeah. Så det skal nok blive sjovt. Du har ikke engang sagt hej nu, Lab. Hej. Kan du komme frem eller hvad? Nej, så står du lige der. Jeg skulle lige tage skyde. Easy. Easy peasy. Og der kommer Q&A på fredag, så det er jo bare fedt. Jeg vil lige være skyder. Det kommer du med hver gang. Hvad mener du? Du sagde du også i opvarmning. Jeg skulle lige til at skyde dig. Stå stille. Skal vi ikke sige ordentligt pistol? Det var bare dårligt. Men måske gerne knife. Jeg fik et kill! Jeg fik et kill! Det har jeg faktisk ikke engang regnet med. Ej, så kommer der. Så knife mig ikke. Fuck, jeg er egentlig vild til headshot. Det vil jeg nok sige. Det var jeg tværtimod sige faktisk. Bang! Leg spike. Det er bare skidt det der. Jeg har smidt min Deagle. Husk du må kun head. Ja, okay, jeg taber den her. Nej! Ej, hvorfor knifede jeg dig ikke? Jeg havde 45 HP. Fuck, du er egentlig dum. Jeg vidste godt, jeg ramte dig, men jeg så bare ikke, om jeg ramte dig i foden, eller hvad? Grab your gear, let's go. One shot, one kill. Og så tager min Deagle. Ad bronze DK, den er egentlig klam. Wow! Wow! What the fuck is going on? I'm just good at this play, dude. Oh, this game. I'm just getting good at this play. Let's go. Og der, hvis jeg ikke allerede har sagt det, så kommer der Q&A. Nå, er det sammen med Top? Nej, Mathias. Jeg skal lige prøve nu. We are Oscar Mike. Har du set til Sips kanal, der var 100.000 spørgsmål ind? Har de egentlig lagt videoen op? Ja, nej, vi vil redigere. Kan det tage så lang tid? Top han gad ikke til at redigere den, da vi var færdige med den, så... Top, han har da også lavet nogle Q&A's, har han ikke? Nå, men vi skulle have lavet 7 second challenge på hans. Det gad han ikke alligevel. Så det gør vi vist i morgen, eller det gør vi vist også i morgen. Gør I? Nå, men jeg tror, vi skulle gøre det i næste uge. Han sagde i hvert fald, at vi skulle gøre det i morgen på min kanal og hans kanal. Der er 2 videoer. Så det skal I bare glæde jer til. Måske, jeg lover ikke noget, for den der 7 second challenge, den er lidt usikker. Fordi Top skulle også rigtig have lavet den anden. Hov, jeg lægger lige link til Tops kanal, så jeg snakker så meget om ham.
så hopper du. Skyd mig. Nå, okay. Nej, vi kan prøve at lave... Hallo, Mads, skyd mig ikke engang. Mads, vi prøver at lave... Prøv lige, jeg lader bare med at skyde dig, du lader også bare med at skyde mig. Okay, hvad skal vi? Pistolkast. Let's go Nej, on our så. way. Prøv lige at komme over til dig. Hvad de har. Så, jeg står her, og så står du der. Nå. Og så skal vi gøre det der. Jeg starter. Ja, sæt et spray ved lige ved dit hoved. Jeg sætter... det er spray. Kom nu, sæt dit spray ned ved dit hoved. Kan du se skuddet? Hvad det fuck er man trykker? Sæt spray. T. Og det skal være i hovedhøjde. Det var dejligt. Det var et stort spray, du lavede. Godt, jeg starter. Nej, okay, du starter. Okay. Ej! Hold vand, jeg sætter lige MP round. Fuck. Round time. Push, push, push. Skal vi gøre det igen hurtigt? Ja. Godt. Så starter vi fra nu af. Time to start Vores our spray story. er her stadig, så det er smukt. Det var som min tur, for jeg dræbte dig sidst, så. Pow! Ej, really, nigga. Ah, vi prøver det igen, for det er fandme sjovt. Drunk Ninja! Vi prøver det igen, okay? Move Ja. out. Ja. Jeg ramte der headshot der. Kæft, jeg tillede. Jeg har ikke mærke til jorden, ikke engang er lige her. Jeg har ikke fundet ud af at sætte den lige. Lol. Den er faktisk skæv. Hvad? Fuck. Du ramte den ikke. Du skal ramme sprayet altid. Okay, husk lige på det. Hvad? Man skal altid ramme sprayet. Skal man? Ej, det der, det må du sgu da ikke. Har du skudt? Åh, fuck. Hey, hvordan dræbte du? Pik. Der er blod. Pik. Vi prøver igen. Jeg vil have et nyt spray. Get ready. This is a free fire zone. Okay, du får det her, så får jeg det grønne. Dig. Du kunne ikke ramme det. Du kan ikke gætte. Godt. Er du klar? Du starter med at... Fuck af. Den der. Kom nu i gang, Lab. Din faggot. Hvor er det? Jeg skal skyde dig. Hvad fuck? Det skal være herinde. Hvad? Ej, skal vi ikke sige, at man ikke må hoppe? Ja. Ja, det snudde dig. Du skal have 2 skud. Man skal lade mig skal man ramme sprayet? Jamen, skal jeg ramme. Du har skudt. Du har skudt. Du skal ikke crouch midt i det hele. Ja. Der skal du.
Bare hævn. Du må ikke crouch. Du... Jeg ved. Du må ikke crouch midt i det hele. Nå? Nej! Hallo. Skal vi prøve igen, hvor man ikke må crouch? Fuck. Okay. Alright, my friend. Jeg vil have mit spray, men det giver mig held. Du har ikke engang dræbt mig endnu. Jamen, jeg restarter også lige gamet. Ja. Nej, jeg skal skyde dig! Du må ikke hoppe. Eller crouch. Du skød også 2. Jamen, jeg er sigtet efter det. Pisser lort! Pisser lort, min pik er stort. Ja. Skal vi tage normal igen, hvor man bare må skyde over alt på kroppen? Okay. Let's get this done. Nej, for helvede, så stor camper! Jeg gik kun efter headshot. Det er fordi han er god, ham her. Jeg lader han her. Han Han er dårlig. er boosted. Vi kan godt tage en ved en. Vi er i gang. Skal vi ikke prøve at lave pistolkast? Okay. Vi gør det ved midterbroen, okay? Og den Okay. der vinder får lov til at dræbe den anden. Okay. Vi står herhenne, og vi skal stå bag ved den. Og så kommer man sådan her, jeg demonstrerer bare nu. Min land. Det var ikke kastet. Det var ikke kastet. Det var ikke en kast. Jeg øver mig lige hurtigt. Fuck. Jeg er så skraldet der. Godt. Nu begynder vi, okay? Okay. Og her må vi kaste. Ja. Okay, du starter. Okay. Og du må ikke snyde. Nej, jeg kigger hårdere. Og du gjorde lige det samme som mig der. Hej, Mads. Skal vi prøve igen? Okay. Ej, man må ikke skyde den anden, når man har gjort det der. Okay. Alright, gentlemen, this is it. Skal jeg starte igen? Nej, jeg starter. Du starter. Hvis det bare huer, min pik er stor. Kom kun hertil. Går du? Nej, det gjorde din. Nej, min kom her. Hallo! Min kom der. Den blev nemt at slå. Ja. Du dør. Mads, du kan virkelig ikke finde ud af det pistolkast der. Nej, skal vi prøve noget andet? Hvad kan vi ellers gøre med Deagle? Let's go, everyone. Hvad kan vi ellers gøre? Vil du dræbe mig nu? Øj, dem er aimhack. Wow, pre-fire! Nå, har du ellers haft en dejlig morgen? Om jeg har? Move it. Jeg har haft en mega dejlig uge. Hov, forresten, der var en slåskamp derude.
Nå ja. Det var egentlig fucking fun. Mod mediatrice og en eller anden. Dreng. Fuck off, nigga. Nej, jeg nægter at blive knifet! Boost. Hello, knife! Knifekrig, okay. Jeg laver lige pistol kast over muren. Let's move out. Prøv lige at vente. Hallo, jeg skal lige have noget fart på. Du kan ikke fange mig. Det er fangelej. Du er den. Du er den. Ah, nej. Okay. Du er den. Ramte jeg dig overhovedet? Nej. Du er den stadig. Er det? Hold nu kæft, hvor du ulækker. Jeg skal lige have lidt fart på. Ej, det er knife nu. Ja. Show me what you do now. We don't have to go. Look at my anus. Ramte jeg dig overhovedet? Oh my god. Show me what you do now. Bare fordi du er Hvad er det, stadig kniv? Yep. Nej, fuck. Hvor meget liv har du? Jeg har 57, 48. Hallo Mads? Ja. Du skal vi sige only jump shot? Altså man skal Stay right hoppe og here is skyde. where we end this. Okay, nej, 360. Nej, det gider jeg ikke. Hop. Okay. Fuck. Au. Hvor nu er jeg CT? Pistolkast igen. Call my brother. Kappa. 360. 360. Hvad? 360. Om jeg smed lige min gun. Du. Ja, du har 360. Nå. Eller bare det. Du snyder fucking meget. Fuck, du er klam. Skal jeg ikke sige pistolkast den rundt, så jeg lige kan flygte dig i det. Okay. Vi gør det i din side. We must move. Vi gør det i din side. Okay. Og er du klar? Jeg nåede hertil. Klar. Ikke skud. Det er ulækkert. Hallo, jeg slåede heller ikke. Okay, du står derovre. Bliv der, hvor du står, så kaster jeg. We kill them all. Jeg skyder det, hvis du kommer over den her. Se. Her. Jeg ser det. Kom. Ja! Lige! Nej, vent det der. Boost! Easy skin, det giver mig held. Hvordan fuck kunne du se mig? Ja, du kunne sgu også se mig. Hvad siger vi nu? Let us go. Drev bare hinanden, okay?
Show me what you... You can for... YouTube, undskyld, jeg slukker videoen lige pludselig. Jeg flækker lige lappen sidste gang, okay? Så hvad det hedder, så slukker jeg lige, fordi jeg skal altid logge under ud. Så jeg flækker lige lappe her den sidste gang, og så bliver det skål for den her video. Så skal I huske at lægge lige link til lab og Tobis kanal nede i beskrivelsen. Og jeg kommer snart til at filme nogle videoer, måske. Ja. Oh my god. Husk at like og subscribe, og have det vidunderligt.